Velkommen til. I dag er vi ved Stines Hudplejeklinik i Herning, og i dag skal jeg fortælle jer om konjaksponsvampen. Hej, og velkommen til InCosmetics. Jeg hedder Else Marie Østergaard. Jeg er uddannet kosmetolog, og i dag skal jeg vise jer konjaksponsvampen, som er en helt ny og anderledes måde at rense huden på. Det her, det er konjaksponsvampen. Det er et produkt, som stammer fra Asien af. Det er udvundet fra kartoffelplanten. Det vil sige, at du har et produkt, som er 100% naturligt, og det er miljøvenligt. Det er et produkt, som ikke er tilsat farvestoffer, og så indeholder det heller ikke parabener. Konjak Sponge unikke egenskaber er, at den går ind og virker effektiv, skånsom, men samtidig blid i forhold til rensning af huden. Den netlignende struktur, som du ser her, går ind og stimulerer blodgennemstrømning og derved vækst af nye hudceller. Konjak Sponge-svampen her giver dig en effektiv og en anderledes måde at rense huden på. Det du vil opleve, når du bruger svampen her, det er, at du vil få en mere effektiv og mere grundig rensning af huden. Du vil få mere glød i ansigtet, og du vil opleve, at din hud bliver masseret på en helt anderledes måde, end du har prøvet før. Nu har du fundet Konjak Sponge-svampen, som passer til netop dine behov, og nu skal du i gang med at bruge den. Den måde, du benytter produktet her er, tør den ud af emballagen, påfør den med et vand, presser og klemmer forsigtigt ud her. Det gør du et par gange. Hvis du ønsker at sterilisere den, er det også en mulighed, hvor du kan hælde kogende vand over den, eller lade den koge i en gryde et par minutter. Du masserer simpelthen i cirkulære bevægelser rundt i hele ansigtet, og godt op omkring øjnene, for det også går ind og virker let pilende omkring øjenomgivelserne. Og det er typisk der, at de første alderstegn opstår. Så det er en rigtig god mulighed for at gå ind og stimulere væksten af nye celler her omkring. Du kan benytte den i dit bad eller foran spejlet, eller efter, hvor du synes, der er mest naturligt og mest behageligt for lige netop dig. Men du kører simpelthen bare en cirkulær bevægelse rundt i hele ansigtet, indtil du synes, at huden er renset optimalt. Konjak Sponge-svampen her er til alle hudtyper. Lige fra babyer til den mere modne hud. Og når du har brugt produktet her, renser du svampen af igen og hænger den produktet her til tørre igen, så den er klar til næste gang, du skal bruge svamp. Din hud vil med Konjak Sponge-svampen blive forfrisket. Du vil opleve, at du får mere glød, du får mindre urenhed, den bliver mere ensartet, og desuden vil den ikke føles udtørret. Tak fordi du så med i dag. Har du lyst til mere information, har du mulighed for at gå ind på incosmetics.dk.